Der var fuldt hus, da Stjernholm og Company forleden inviterede til Inspirationsdag. Og det var der ikke bare én gang, men 3 gange. Noget af det, der trak, var især de nye robotkameraer fra Panasonic. Vi havde besluttet os jo for at bare invitere til en enkelt seating, dem som vi nu har plads til i vores eventrum. Det er cirka 40 mennesker, men ret hurtigt opdagede vi, at vi blev nødt til at gentage arrangementet og udvide dagen. Så der er fuldt booket hele dagen, 3 seatings, så det kan jeg kun være utroligt tilfreds med. Og det er jo dejligt at opleve, at der er så stor en interesse omkring lige netop det her. Nu havde vi en meget blød overskrift på arrangementet, inspiration til fremtidens videoproduktion, fordi der er så mange forskellige typer produktion. Alt lige fra det, du står og laver her, til folk, som opererer en hel tv-station. Men teknikkerne, vi har vist sig relevante for alle, og er en del af den tv-virkelighed, vi er på vej ind i, med mange nichekanaler, med større krav til at kunne producere mere effektivt, og desværre også med færre mennesker nogle gange, ikke? Så, men det åbner også op for at kunne fylde ud de huller, der er til fremtidens tv-produktion. Vi ser jo flere og flere nichekanaler, for eksempel, som ikke kan opereres med de budgetter, som vi har været vant til fra traditionel broadcast. Vi ser virksomheder, som kunne lave et lille tv-studie. Det her kunne jo sagtens være en del af setup'et hos Arla eller sådan noget, ikke? Til at vise, hvordan man kan lave lækker mad, ikke? Altså, og der vil man jo ikke hyre et helt tv-hold hver gang. Der vil man formentlig have det in-house, og så er der en enkelt ansvarlig, der står for det hele. Og det kan man med de her teknikker, ikke? Og noget, der var meget positiv interesse for, det var robotkameraer. Ja, det er rigtigt. Jamen, et robotkamera kan jo være interessant i mange sammenhænge, og de er i dag så gode. Panasonic har for eksempel lige introduceret den her HI40-model, vi bruger i vores lille tv-køkken her bag mig. Og det er jo kameraer i prisklassen omkring 20.000 kroner, som leverer en eminent kvalitet, som du sikkert også har set på nogle af skærmene her. 20.000 kroner og kan placeres steder, hvor man normalt ikke vil kunne have en fotograf stående. Hvis man så også har en intelligent måde at styre det kamera på, så begynder det at være en win-win for alle, ikke? Fotografen kan også sagtens kontrollere robotkameraerne, hvis det integreres intelligent i en simpel håndfjernbetjening. Så vil man kunne stå og formidle med et rigtigt kamera, og så måske have sådan et par robotvenner til at dække nogle interessante vinkler, men ellers ikke vil kunne komme til. Så det behøver ikke at være et stort minus, at man tager robotkameraer ind i produktionen. Det kan være en stor fordel, fordi det kan stå på steder, hvor fotografen så ikke kan være. Prøv at tænke på, hvor mange nye typer produktioner, der kan lade sig gøre, fordi budgettet kan komme ned. Og det er jo den tv-virkelighed, vi ser på nu, ikke? Det er, det kunne være ridebanespringning eller sådan noget. Det ser du aldrig på tv, men det kunne jo sagtens lade sig gøre med en person med den her type teknologi og dække et rideevent i Sønder Øvelse og sende det til 1.500 mennesker, ikke? Så jeg vil vælge at kigge på det på den måde, at det er faktisk mere en frigørende teknologi, at det kan lade sig gøre at lave interessant tv, kreativ tv, som bliver formidlet ordentligt, men på et lille budget. Altså hele det setup, vi står og laver tv-køkken med her, der snakker vi teknik for omkring 200.000. Prøv at dividere det ud over 3 år, ikke? Og se, hvad det koster per måned at kunne det her. Det er ikke mange basører, vi snakker om med. Ritzau blev til at satse stor stil på livestreaming, og vi er ved at kaste masse penge efter at finde nogle nye, smartere løsninger, så vi kan producere mere og hurtigere, og før alle andre forhåbentlig. Og samtidig med at også udfordre livestreaming-formatet. Hvordan kan man producere et godt livestream, som serien ud gerne vil have? Og det kan være, at den nye teknologi kan hjælpe med det. Og faktisk er vores gæster vi er 2 personer, som er primært tårholder bag hele livestreaming-konceptet. Og det kan være, så det vokser med en praktikant eller ej, men lige forløbet, så er det kun mig og min kollega. Vi er i gang med markarbejde. Vi har et forældet livestreaming setup, som nu bliver stået af. Et nyt, det skal testes, så det skal implementeres. Så vi er i marken med vores gamle udstyr, som så skal erstattes af nyt udstyr, lige snart det bliver implementeret rigtigt. Nej, så er noget kaffe.